Jasmin, du får jo scoret et mål her i første halvleg. Hvordan ser du målet? Jamen, jeg ser en tidlig slået bold, som ligger rigtig godt ind i feltet, hvor Vilu han tager et godt løb, som tager lidt opmærksomhed, og så får jeg lige råbt til ham i sidste sekund, at han skal dukke sig. Så laver han lige skildpadden, sådan, så jeg kan få fat i bolden. Og jeg er jo en teknisk dygtig spiller, så en gang imellem, så får man lige bolden med i nogle svære situationer, og det gav sig et mål i dag, så det var fantastisk. Hvordan ser du ellers sådan kampen? Vi er nødt til at tage det op. Hvorfor? Vi står her med 9 point efter. Vi står med 9 point her efter 3 kampe. Vi var tæt på at få den også ned i Randers. 4 kampe. Ja, så også 3 point efter 4 kampe. 9 point efter 3 kampe. Ja. Vi tager den på forhånd. Ja, det bliver godt. Det bliver yes. Klipperi. Ja. Kryer. Nu lovede du fra sæsonen start 10 kasser i alt. Det var så 2 i dag, og vi har 19 kampe tilbage. Det er så en ved vandkamp. Kan vi holde det? Ej, Ole, det regnestykke går ikke op. Det gør det altså ikke. Prøv lige at regne det op. Vi regner det op igen? Ja. Har vi tilbage 19 kampe, ikke 14-19? Det passer meget. Jeg mangler 8 mål for at nå 10. Ja. 8 plus 8 er 16. Det vil ja, og vi har 19 kampe tilbage. 16 kampe. Score vandkamp. Ja, og vi er lidt en kamp tilbage. Ja. Og vi prøver igen. Lars Justesen, vi møder. Skal jeg kigge på dig eller ind i kameraet? Anders Eholm og Emil Berggren, vi er hernede på Bis Bryghus i dag for at præsentere den nye Superliga-øl her. Bare det sygeste frygteligt med det her, men... Kom bare. Okay. Yes. Kryer, jeg så lige, du fik en faktisk kun her. Smak den godt. Stop. Det er fucking idiot. Kom. Det der, det er... Er du klar, Emil? Ja. Yes. Vi er jo hernede på Ammepladsen i dag. Hvad tror du, det betyder for indbebyggerne? Indbebyggerne? Ja, indbebyggerne. Jeg tror, indbebyggerne, de synes, at... Ja, vi kører igen. Kryer. Kryer. Ja. Det skal vi have om. Jeg kan ikke være sur på dig. Det du er jo ikke. Nej. Okay. Okay. Yes, nu tager vi os sammen. Yes. Eller? Ja, jeg tager mig sammen. Godt nok, Kryer. Anders Eholm og Emil Berggren, vi er hernede på Bis Bryghus i dag. Hvorfor er vi det? Ja, vi er allerede blevet fulde jo. Men det er fordi, vi har fået den her fantastiske øl. Kryer, hvad tror du, det betyder for Hobros indbygger, hedder det, gør det ikke? Hobros indbygger. Ja. Hold kæft, det er en god øl, mand. Ej, det kommer til at øve, så vi er okay. Fuld. Jeg tager en kugle. Anders Eholm og Emil Berggren, vi er hernede på Bis Bryghus i dag, for at præsentere den nye Superliga. Hvorfor skal vi lige have en Superliga? Det skal vi da, fordi vi er et Superliga-hold. Den tager lige alene så. Det er så øllen. Okay, men vi kommer aldrig. Det er fraklip i år i hjemme. Ja. 2 minutter fraklip. Det går bare væk. Kom bare. Okay. Kryer, hvad betyder det for Hobros indbyggere, at vi er hernede til Hobros byfest? Jeg tror, de er glade for det. Jeg tror, de
spillerne har gjort sig fortjent til at, at have den her hyldest på en eller anden måde, som det er bare ved at gå rundt blandt, blandt folk forfra. Det er noget brøv. Hvad tror du, vi skal prøve at tage med videre for den her kamp her til efter juleferien? Jamen, det var ligesom det... den. Okay. Michael Kryger, hvad tror du, det betyder for Hobros indbyggere, at vi er taget herned til Ambopladsen og skal autografer i dag? Jamen, når jeg kigger, så ser det ud til, at der er rigtig mange, der gerne vil autografer. Og, jeg tror egentlig, det betyder mere, end man lige regner med, at spillerne tager sig tid til at komme ud blandt folk.